Kalle, kom nu med noget seriøst. Noget af det der kan vi ikke bruge til noget. Nik ham Kalle. Vi har selv været på pigepladser. Hallo, 4. Smæk ham med, Mark. Det er pisse godt. Så! Kim, kom til min midt. Ej! Kom du, Kimo! Kom for helvede! Kom i gang igen. Så Kalle! Kom nu, Kalle! Stop lige! Stop! Du bløder af helvede til din navn. Okay, kør. Vil du væk, Kalle? Kom nu. Kalle, kig Mark, må vi så se den knockout. Men det er sjovt, der. Kom videre! Kom nu, Kalle. Alle pælle mig på telefonen. Han var en nørd, Mark.